Fucker min mic in-game. Ej. Hallo, bitch. Din webcam mic. Er det min webcam mic? Daddy, I want you free. Oh shit. Det her. Hallo? Du kan godt gøre det. Ja. Se der, hvordan It was at this moment that he knew. He fucked up. du bare smadrer folks Volvo, hva'? Hallo, mand! Au! Hvad? Stop bilen! Hvad fuck foregår der? Nu kender du mig jo. Nej! Nej, hvad for Nå, noget? hej. Nu ligger hun nede. Nu er hun død, så hun kan ikke sige nej. Eller Ariana, hørte du det der med, at jeg gerne gad lugte til Mios baller? Tak. Sådan der. Ud med dig. Ej, undskyld, det var for sjov. Åbne døren, der står en til dig. Prøv lige det, han gør. Yes. Fedt. Så har vi car scraps. Hallo, larmer. Alle biler, der er blevet scrappet. Undskyld. I kan se. Det var slet. Hold og venter på dig. Jeg skal lige låse alt. Jamen altså. Kan jeg dræbe med den her? Ja. Ja! Og det er jeg så. Hvad fuck sker der? Fuck, hvad er det der? Sæt mit distract på. Justin. Hvor står du derhen og poserer sig? Fyr op for mit distract. Hvad sker der for nogle af billederne af stoltkørsel? Teaser lige. Jeg synes, det Prøv at går lidt snakke. nok på ham. Super imod ham, ja. Se Erik. Når han så begynder. Rups. Hvad sker der? Jeg ved, om det er noget af alt det kost. Okay, godt. Farvel. Er det he man skal læse, eller he man skal læse? What the